Jeg har skaffet dig en læreplads. Det er jo Hansi. Nå. Ej, det lyder godt. Det er dejligt, det er så tæt på, så kan du cykle derhen. Hvad skal han? Han skal reparere biler. Er det ikke fint nok for herren, eller hvad? Du elsker det biler, og det ligger så tæt på. Det er okay. Okay? Er det bare okay? Så skaffer dig en læreplads, og så er det bare okay? Jeg er glad for det, tak. Det er fjederen, når man kører. Så Jamen, jeg havde den pisse for den meget. Nej, men den skal nok blive fikset. Jeg sørger for, at din søn ikke rører. Ej, han skal selvfølgelig gå med det der på her. Det kan han ikke lade den. Nej, det ved jeg. Vi ses. den ser udstødning, den går hele vejen op til motoren. Ej, hvad hader han. Kan du lige tage bilen og parkere tættere på? Jo, tak. Hvorfor tog du ikke bilen med hjem? Jeg troede ikke, jeg måtte. Selvfølgelig skal du køre den med hjem. Jeg kan ikke køre bil. Jeg er ikke 18 endnu. Du skal køre bil, da du var over ved Giver Master. Kan vi ikke bevare den gode stemning? Du siger bare stille. Og der er det lille møgdyr. Jeg forventer, at bilen holder ude i opgangen og sådan hjem. Men Ikke noget men, vi gør den bare. Er det den med brændstofsynet derhjemme? Nej, den må jeg så glemmer til bilen med hjemme i dag. Ja, jeg så godt, den stod på værkstedet. Jeg undrer mig lidt over, hvorfor den ikke blev kørt hjem endnu. Jeg har sagt, den må jeg med. Skal vi gå på 100 meter? Hvor fuck er den bil henne, mand? Fuck en lille lort, mand. Søren! ja, far. Hvorfor er den bil hen? Sag den, kommer nok med hjem! De må ikke køre. Jeg skulle ikke være ved mål, nej! Kom nu, gå ned og hente den, mand! Vi er samlet her i dag for at mindes Torben Sten Madsen. Far, ægtemand, søn og ven. Han var en god person, altid nær og kær, ønskede altid det bedste for sin nærmeste. Han hjalp endda sin søn med at skaffe en læreplads. Torben var en blid mand med hjerte på det rette sted. Det er uretfærdigt, at det altid er de uskyldige og de bedste, der skal tages fra os. Han vil altid være elsket højt, hvor vi alle mindes om den elskede Torben han var. Af jord er du kommet, af jord skal du blive, af jorden skal du igen genopstå.